Jeg hedder Nicolas. Det er meget, at jeg skal køre holdet de unge ildsjæle. Jeg vil lige kort fortælle dig omkring, hvad det er, og hvorfor du skal tilmelde dig holdet. Har du en idé? Måske er det en ret sindssyg idé, vild idé, stor idé, crazy idé, dum idé, jeg ved det ikke. Jeg vil glæde mig sindssygt meget til at høre omkring den, hvis du har lyst til at arbejde på den. Hvis du har lyst til at gå all in, og gå 110% all in, så vil jeg rigtig gerne høre fra dig. Der er ingen idéer, som er dumme. Det eneste krav, jeg har, det er, at du kommer med en masse energi. Du kommer med en idé. Du kommer med noget engagement. Så er jeg på. Så vil jeg rigtig gerne hjælpe dig. Det du skal gøre, det er, at du går ind på ungholbæk.dk, tilmelder dig, skriver lidt om din idé i kommentarfeltet, og så vil jeg vende tilbage til dig hurtigst muligt. Er du blevet 18 år eller over, så kan du altså stadig være med. Det du gør, det er, at du går ind på vores Facebook, sender en besked, fortæller lidt om din idé, og så vil jeg glæde mig vildt meget til at møde dig. Jeg vil glæde mig vildt meget til at høre mere om din idé, og så vil jeg glæde mig vildt meget til det her udviklingsforløb, som jeg kommer igennem, som du kommer igennem, som din idé kommer igennem. Vi ses den 3. februar til de unge ildsjæle kick-off kl. 19 på ungdomsskolen. Halleluja!